Papilja. Lewat Vidya. Sekarang na den no kamu no. De kamu no sleepy. Kamu go. Sådan. Rigtig mange af jer helt fra I var små, så er det dejligt. At nu er det snart jul igen. Ja, selvom. Ja, tror du, de har ønskesedlerne med? Har I husket ønskesedlerne til julemanden? Jeg har jo husket ønskesedler. Ja, jeg kan høre jer. Ja, det tror jeg, det ja. Det var vel nok dejligt. Så glæder de sig nok også til jul. Ja, lige så meget som du gør, lille julefar. Glæder jer til jul alle sammen? Ja. Jeg glæder jer rigtig meget til jul alle sammen. Ja. Hvor er det dejligt. Det er også så dejligt hernede på torvet. Ja, det er så skønt.